Ja, kom indenfor. Det er fordi, at jeg er blevet for vild, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg har tænkt på, om jeg kunne være her i nat. Ja, ja. Jeg henter lige noget at spise. Nå, skal du ikke have noget? Jo, jeg kommer lige igen. Det var dejligt med lidt at spise. Jeg skal lige have det her garn mere. Kom, nu sover jeg. Nu kommer jeg lige igen og tager mit nattøj på. Nu sover jeg. Dingling. Vi skal vågne op nu. Ja. Hej. Hvad med, at du tager hjem? Men først skal vi lige have noget morgenmad. Okay. Jeg går lige over til dig. Hvad sker der lige? Altså, der er et eller andet galt med mig. Jeg skrumper hele tiden. Også mig. Nam. Vent, nu flyver jeg væk. Nå, farvel.